Jeg hedder Christine, og jeg er 17 år gammel, og jeg har valgt studieretningen økonomi og finans. Jeg har valgt studieretningen økonomi og finans, fordi at jeg tænker, at i min fremtid, der har jeg noget med virksomheder at gøre. Vi har virksomhedsøkonomi, finansiering og afsætning. Virksomhedsøkonomi handler om virksomheder og hvordan man laver sine egne virksomheder. Finansiering, det handler om lån, rente, hvilke forskellige lån man kan optage, og bankinstitutter. Afsætning, det handler om sådan noget som reklame og hvem virksomhederne henvender sig til, målgrupper og hvilke strategier virksomhederne anvender for at få kunder til. Her på skolen, der har vi noget, der hedder kuglegrupper, hvor man sidder i grupper og arbejder sammen, og så har man jo altid nogen at diskutere med.